I dag starter vi med at skrive vores noter i Word i stedet for at bruge vores kladdehæfte. Vi starter på side 10, hvor der er en opgave omkring Patrick, som skal hjælpe sin nabo. Vi kalder opgaven Patrick tjener. Patrick skal vande blomster hos sin nabo en gang. Jeg skriver vande blomster. Rykker lidt ud. Åbner et matematikfelt ved at trykke Alt M. Patrick vander blomster en gang, og det får han 20 kroner for. Ved at trykke Alt B regner WorkMath selv ud, hvor mange penge det er. Det var ikke så svært i det her tilfælde, da det kun var 1 gange 20. Men han skal også tømme postkassen. Vi åbner et nyt matematikfelt. Igen Alt M. Han skal tømme postkassen 5 gange, og det får han 10 kroner for per gang. Igen Alt B for at få computeren til at regne ud, hvor mange penge det er. I alt tjener Patrick Jeg kunne igen godt tænke mig, at det var i et matematikfelt. Så jeg trykker igen Alt M. Jeg vælger at skrive 1 gange 20 kroner plus 5 gange 10 kroner. Igen Alt B for at få det rigtige resultat, som kommer frem der til 70 kroner. Jeg kan se, at det passer fint med 50 kroner plus 20 kroner giver 70 kroner. Det var opgave 10. I kan nu fortsætte med opgaven på siden.